Godlige og goddager til jer alle sammen. Mit navn det er Diamis Pro, og jeg har tænkt, at jeg vil starte på YouTube i noget tid nu. Og jeg tænker simpelthen, at jeg starter nu her. Det her er min allerførste video, hvor jeg bare lige fortæller, at jeg begynder at starte så småt op på YouTube. Og jeg er en sjov missekat her på YouTube, hvor jeg simpelthen kommer til at lave sjove videoer sammen med mine venner, hvor jeg driller dem og laver lidt banditstreger, og vi hygger os egentlig bare her på YouTube-platformen. Og jeg kommer til at uploade en gang imellem, når jeg lige føler for det, og så må jeg se med hele vejen, hvis jeg har lyst til det og så videre. Det bliver i hvert fald en rigtig sjov proces, og en rigtig sjov oplevelse. Jeg håber også, I får en god fornøjelse her på min kanal. Så smid et kæmpe stort like og subscribe, og skriv en kommentar med, hvad kunne jeg begynde på at lave content, eller skal jeg bare finde selv på det, og så se om jeg kan lide det og sådan noget der. Det var bare fordi at jeg lige gad at fortælle jer, at jeg startede i hvert fald. Så miau til jer alle sammen, og miauer. Vi ses, ikke også miauertusser. Vi ses.